Hvis du gerne vil have en OneDrive-konto, så skal du ind på internettet og have oprettet en. Det gør du ved at gå ind på onedrive.live.com eller søge efter OneDrive i Google. Så vil den dukke op her. Du vil derefter have muligheden for at tilmelde dig eller logge på. Så får du simpelthen et sted, hvor du kan lægge dine billeder og dine opgaver og alt, hvad du nu engang har lyst til. Og hvis du nu har Word på den ene eller den anden måde, så kan du altid få adgang til dem. Husk at spørge din mor og far, før at du opretter den slags.